Mission accomplished. Det tror jeg ikke, jeg kan gøre igen. Tillykke med det. Vi har sat dig i stævn her på shortgame-området ved Maiden Himmerland. Og det har vi af to årsager. Dels fordi du selvfølgelig er rigtig god til at spille ind, men også fordi vi lige har lagt mærke til, at du faktisk slår rigtig højt på en af de her statistikker, som de World Tour de fører. Den, der hedder Shorts Gained Around the Green. Ja. Er det også en fornemmelse, du selv har, at det er en af dine styrker i spillet? Det har det i hvert fald været her på det seneste. Det var ikke i tidligere på året, der var det ikke en af mine styrker. Og det kan måske hænge lidt sammen med, at vi spiller på noget forskelligt græs. Og efter vi rykker tilbage til Europa, så er det meget den græstype, som jeg voksede op på. Og så bliver det lidt mere en vand fornemmelse, og man kender slagene og ved, hvordan bolden kommer ud. Og så tror jeg helt naturligt faktisk bare, den er stedet, fordi det er ikke noget, jeg har gået super meget op i og skulle blive bedre til. Vi står jo også her, fordi vi egentlig har tænkt os at lave en lille challenge. Altså, nu har vi givet dig en ret nem pinplacering lige her foran, tænker jeg. Lidt op ad bakke og sådan noget. Men hvis vi nu beder dig om at slå tre forskellige typer slag, tror jeg så, du kan finde ud af det? Jeg kan prøve. Til den samme pind, og jeg tænker, beståelseskriteriet det er, at den kommer ind for en meter, ikke? Det første, vi godt kunne tænke os at se, det er sådan den lækre, den der måske lige sådan tjekker lidt. Ja. Og så stopper op ved pinden selvfølgelig. Sådan lidt flad tjekker. Jeg vil sige, til sådan her slag normalt, så er det faktisk lige før, at jeg vil pokke den ind. Ja. Men lad os nu lege, at greenen den går lidt længere, altså der er lidt mindre arbejde med, ja. Og der er måske lidt rough foran. Ja. Så kan vi godt slå den der højre, der tjekker lidt. Ja, okay. Men lad os prøve at se det. Ja. Jeg er ikke helt inden for en meter, men den stoppede faktisk også den, lidt den hurtigt. Den stoppede faktisk pænt hurtigt, ja. Lad os så prøve at sige, at nu der er endnu mindre green at arbejde med. Der er måske endda en bunker eller et eller andet, der skal meget højt ind, den her. Jeg vil gerne have et flopslag. Ja, altså så højt som muligt og så blødt som muligt. Det er jo en ret kort pind at skulle slå sådan en. der er en lille bakke der. Jeg vil sige, hvis der ikke lige havde været sådan en run, så tror jeg faktisk, den var okay. Ja, ja. Okay, ja, men den sidste, så får du lov til det der lidt pot, du snakkede om. Nu skal du bare potte med en wedge, altså det skal måske sådan flækkes lidt. Ja. Jeg ved ikke, hvordan man får brug for den ude på banen, men... Der er jo nogen, der bruger den ude på banen, hvis de ligger lige op af kraven, ja. I noget rough. Ja. Som for man måske kan se der rundt omkring, så hvis det ligger, der lige er noget rough her foran, så kan man den, godt lige... Fairway, så er der faktisk ret mange, der bruger sådan... Lige skolde den lidt. Hvor de faktisk, ja. Bare potter den med en wedge. Ja, ja. Jamen... lad os se, om det dur. Altså, jeg tror ikke engang, vi behøver at gå op og kigge. Det ligner faktisk, at det var den sidste, der var den bedste. Ja, jeg tror det også. Jamen, jeg vil nok også potte den, hvis det havde været selv ude på banen. Ja, så men du kommer sikkert til at få brug for det korte spil den her uge også? Det tror jeg. Der er nogle rigtig fine grinområder herude, og hvis man mister grinen, så bliver man udfordret. Så jeg tror, chipning er vigtigt den her uge. Ja, vi glæder os til at følge dig. Og tak fordi du stillede op. Vi tager lige en lille ekstra challenge, John. Altså nu flagdugen, den hænger ikke, så den blaffer lidt en gang imellem. Men en fed ting, det er jo også at kunne stoppe den ved at bruge den, tænker jeg. Ja. Altså hvis det er helt umuligt, hvis green bare hælder fuldstændig vanvittigt ned bag pinden, ikke? Jeg tror normalt set, så vil du måske gå mere efter fladet. Ja. Men det er jo også ret tyndt. Ja, ja, men lad os, en af delene. Skal vi prøve på det? Ja, flagdugen eller stangen. Kort, altså. Ja. Du får lige et par besøg mere. Altså, skal det være sådan en blød en, der lander, så den faktisk godt kan nå at blive tæt, eller komme tæt tænker, på? Tænker, målet er, at i første omgang er ramme, og hvis den ligger tæt på, så tænker jeg, så har du i hvert fald bestået med flying colors, eller hvad det hedder. Okay, jeg kan godt prøve bare at gå efter den. Ja. Det er lidt højere. Du er lidt bange for dem op. Pølsevognen op bagved måske. Det er ikke normalt, jeg prøver at lade 5 meter bagved. Ej, det er lidt usædvanlig challenge, den her. Ej! Så du vendt på? Ja, den var faktisk, den var flagdu højden. Der gjorde den ikke, eller? Nej, den, jeg tror vinden. Den blaffede væk. Ja, ja. Vi klipper alle de andre ud, og så tager vi den. Nu rammer du første hook. Altså, jeg synes, det er gode bud. Det er gode bud. Det synes jeg også. Den er virkelig højt. Ja, vi bliver nødt til, at nu har du højden. Ja. Så er det bare repeat. Kan I godt klippe alle de der bolde væk? Ja, måske.
Ej, jeg tager lige en til. Man kan ikke slutte på den her, vel? Det er også lidt unfair. Ja, det er det faktisk. Mission accomplished. Det tror jeg ikke, jeg kan gøre igen nu. Tillykke med det. Og jeg tror... Fedt nok. Den kan også bruges jo ude på banen, tænker jeg. Altså, jeg har aldrig nogensinde tænkt over den, men ja, det kan den jo. Altså, det er jo det klart, er den er tættest. Perfekt. Altså, jeg tænker, hvis du begynder at øve den lidt mere, så begynder den måske at være der anden eller tredje gang. Ja. Så kan den godt bruges. Tænker du så, at chancen lige høj nok til at gå efter den? Det må du vurdere. Ja. Du ved lidt mere om statistikken, end jeg gør, men... Han prøver lige igen. Jeg kan mærke det. Han har fået blod på tanden nu. Altså... To jeg for tror, to. Jeg har den nu. To for to. Jamen, den... Jeg vil lige se, om jeg kan gøre det 3 for 3. Du pusher den nu? Nej, det er godt. Ja, okay. Altså, hvis det var mig, så tror jeg, jeg havde stoppet. Men vi vil gerne se 3 ud af 3. Retning var der. Ja. Ja. Nå, jeg tror ikke, jeg kan gøre det igen. Nej, men okay. 2 ud af 3 er også fint. Jeg tager den. Ja. Yes, tak for det.